Kato. Yeah, yeah. Det er Johnson, baby. Yeah, yeah. Dollar Sign. Yeah, yeah. Yeah, bitch. Yeah, yeah, yeah. Achtung, Achtung. Yeah, yeah. Hvad så dig? Yeah, yeah. Oh, oh. Yeah, Yo, Kato. Prøv lige stik mig en flag, homie. Stepper op, ruller lige forbi køen. Alle gæster ind i klubben ved, når vi er i byen. For jeg har swagger, drikker som en rapper. Mange andre danske rockstjerner efter aber. Yeah man, du ved vi lægger niveau. Selv os i os bounce, jeg søger hold. Jeg har Belvedere Cranberry ude på fløjene. Min drink den har samme farve som Snoop Dogg's øjne. Yep, jeg minder lidt om James Bond. International player med en drink i min hånd. Tøser klister fast i VIP'en ligesom Steam og Roll. Hubba bitch på min kamera og telefon. Yeah, sidder lækker planer. Flotte af de piger som en fodboldtræner. Folk de kigger når vi smider pengebåndet. Det er svært at fatte i starten ligesom koblingspunktet. I klubben og de tøser skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey shorty, du booty popper okay. Yeah, yeah. I klubben og de tøser skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey shorty, du booty popper okay. Yeah, yeah. Det er Johnson på en flaske Patron. Vælter ind i klubben ligesom Donkey Kong. Deler sprutten ud ligesom Al Capone. Tænder kamera og leger Oliver Stone. Undskyld, papa har, hey, hvad sagde du? Tror du ikke kommer, kan du bare spørge Kato? Jeg plejer at være cool ligesom Steve McQueen, men I allerede smidt mig ud af VIP'en. Og jeg er ikke engang nået til den fjerde, før jeg står i baren og bestiller en af hver. Ginger ale og Grey Goose, man, det er det nye. Kalder den for Bruce Wayne. Jeg fucked up ligesom Tarantino, endnu værre. De kalder mig El Gallo Negro. Jeg hælder i hovedet, ej på se mig. Jeg stopper ikke, for jeg ligner Morten og Peter. I klubben og de tøser skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey shorty, du booty popper okay. Yeah, yeah. I klubben og de tøser skinner ligesom diamanter. Så vi siger hey shorty, du booty popper okay. Yeah, yeah, yeah. Achtung, Achtung. Til alle de fine ass bitches. Alle homeboys. Stil jeres flasker, stil jeres drinks. Der kommer en, der kan gøre det. Kato, bræk det ned. Bræk det ned. Kato, bræk det ned. Yeah, yeah. Pop, den booty bitch, lad mig høre dig sige. Yeah, yeah. Dollar på det Kato beat, så lad mig høre dig skrige. Yeah, yeah. Pop, den booty bitch, lad mig høre dig sige. Yeah, yeah. Johnson på det Kato beat, så lad mig høre dig skrige. Yeah, yeah. Pop, den booty bitch, lad mig høre dig sige. Yeah, yeah. Dollar på det Kato beat, så lad mig høre dig skrige. Yeah, yeah. Pop, den booty bitch, lad mig høre dig sige. Yeah, yeah. Johnson på det Kato beat, så lad mig høre dig skrige. Yeah, yeah. Du er så mega sikker, så Super Nintendo lækker. Jeg kunne være din Game Boy. Hvad må der bliver det næste leg? Jeg er ikke kendt for at pakke det ind. Jeg siger det til dig, hvis der er noget jeg vil. Det er ikke en kode eller poesi. En simpel ting jeg vil have, baby. Vil du gøre det for mig? Kan du gøre det for mig? Kom lidt tættere på. Og baby, gå lidt ned i knæ. Lad mig mærke dit hjerte slå. Når beatet det kommer tilbage. Som er jorden giftig, som er jorden giftig. Både lad dig ind i, når beatet kommer tilbage. Som er jorden giftig, giftig. Både lad dig ind i, når beatet kommer tilbage. Jeg er ikke kendt for at pakke det ind. Jeg siger det til dig, hvis der er noget jeg vil. Det er ikke en kode eller poesi. En simpel ting jeg vil have, baby. Du er så mega sikker, så Super Nintendo lækker. Jeg kunne være din Game Boy. Hvad må der bliver det næste leg? Som er jorden giftig, som er jorden giftig.
gerne vil have. Vil du bomber, vil du gør det bomber. Music. Hey. Music. Barberen, han har været dygtig i dag. Specielt når man skal tage ud. Det er fredag. Marker aftershave på. Han skal tage ud af døren. Ned efter en lille sag. Jeg gør min entré, mens jeg halter på mit højre ben. Jeg leder efter min øjesten, men kan ikke se igennem lokal på grund af røg. Jeg kan ikke høre, hvad nogen siger, for musikken er alt for høj. Går op i baren, for jeg ser en chick med langt mørkt hår, der kan finde ud af, at jeg bevæger sig lidt. Jeg trækker hendes skud ud til siden mig og visker i hendes ører, ligesom yin-yang. Hey sød, jeg lader mærke til dig. Det der blik, det der smil og den der bud, der stritter. Så hvad hedder du af? Hvor kommer du fra? Lyder lækkert. Mit navn er Mark Johnson, ud fra 8210. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Selvfølgelig vil jeg det, baby. Tag mig god tid, jeg skynder mig sgu ikke, baby. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Jeg har tænkt mig at tænde dig, drej dig og vende dig. Så sig hvad du vil sige. Jeg vader ned ad trappen, mens jeg halter på mit højre ben. Jeg kommer lige fra min øjesten, så jeg stopper en vogn og smiler, mens jeg hopper i den. For jeg har aftalt med drengene, at vi skal i biffen. Ud af taxaen og mødes med de andre, men tøsen fra i går sidder fast i mine tanker. Jeg sidder midt i filmen, fuldstændig ukoncentreret, og det er der telefonen vibrerer. Hey baby, tak for i går. Jeg sidder lige i biffen, kan vi snakke når jeg går? Okay, det er dernede, når du keder dig, men jeg kan godt mærke, hvor samtalen leder mig hen. Jeg er hjemme 9:30, og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Og jeg kunne godt tænke mig at kigge forbi. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Selvfølgelig vil jeg det, baby. Tag mig god tid, jeg skynder mig sgu ikke, baby. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Jeg har tænkt mig at tænde dig, drej dig og vende dig. Så sig hvad du vil sige. Jeg glider ind ad døren, mens jeg halter på mit højre ben, med armen rundt om min øjesten. Og hele restauranten stiger, bare fordi jeg sørger for min chick. Holder døren, trækker stolen ud af alt det shit. Et par flasker vin senere, så er det ned i byen. Og Mark giver alt på menuen, så vi ender samme sted, hvor vi mødte hinanden. Visk i mit øre, så mister jeg forstanden. Jeg giver en pause med på scener, når vi kører i en taxa på vej hjem og bider i dit øre. Jeg har tænkt mig at tage dig, til du kravler op ad væggen og sæt din røv på mig og se dig bevæge den. På samme tid vender hun så for at se. Hun har en veninde, også vil kigge forbi. Hun har en veninde, også vil kigge forbi. Hun har en veninde, også vil kigge forbi. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Selvfølgelig vil jeg det, baby. Tag mig god tid, jeg skynder mig sgu ikke, baby. Du kig forbi, for jeg ser noget jeg kan lide. Jeg har tænkt mig at tænde dig, drej dig og vende dig. Så sig hvad du vil sige. Send ned, når du kigger forbi. Send ned, når du kigger forbi. Jeg har tænkt mig at tænde dig, tænde dig. Send ned, når du kigger forbi. Send ned, når du kigger forbi. Jeg har tænkt mig at dreje dig og vende dig.
går allerede rundt og råber lækker, lækker. Så det er på tide med et remix, motherfucker. Og du slikker dig om dine læberne. Du tænker på mig, baby, lad mig præsentere mig. Mit navn er Nick, jeg tror du kender mig. Ham der Brad Pitt, han ligner mig. Og du er en lækker chick, jeg dækker dig. Og jeg får det helt mærkeligt, når jeg kigger på dig. Om du kan score til det her, du skal bare snæve. Om det er fedt at være mig, du skulle bare prøve. Jeg er på stranden med champagne og bare røv. Og jeg er på kloppen i pels og bare mave. Nu har du set det, nu har du hørt det. Og nu har du mærket det, nu har du følt det. Hvem kan? Nick og Jay kan. Vi tager Danmark med storm igen. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Jeg har et liv, jeg værdsætter. Venner, jeg elsker. Penge på kortet, et par plader, der sælger. Og jeg har en idé om, at nogen har det lidt skidt med at de her to drenge ikke andet end bliver ved. Et smil på læben, navnet er Jannik Thomsen. Hell no, jeg er ikke gået hen og blevet voksen. Jeg er stadig teenage-stiv, når jeg forlader klubben. Stik mig en guitar, den er knægt, har funken. Og jeg ved godt, jeg har sagt det før, men baby, du for lækker. Lad mig vide, hvad dit navn er. Jeg tænker, du vil med mig ud og være lidt uartig. Og på det punkt, jeg bruger den booty, baby, en til det 2 og 2 til det 6 i mig. Vil du med hjemme? Check min crib, for du ruller med dit dreng fra Nexus Crew. Nick og Jay, John og Jules, hæv glasene nu. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Yeah. Kendt for at gøre mere skade end gavn. Det er LOLOC med læbestift på kraven. Stik mig dit nummer, fortæl mig hvordan. Man staver dit navn med 3 x'er foran. Du giver mig lyst til at råbe noget ubehageligt. Skal vi, det er der ikke noget galt i. Ser for fin ud til at gå i Prada. Og så er fucking fræk med din pina colada. Som Mr. sagde det, det er en vild nat. Rammer barn med ild i min stråhat. Din er det eneste der trækker. Lad mig sige det sådan her, for at du forlægger. Det er lige meget hvor vi er hen. Lad mig se din G-streng. Uinteressant hvordan. Bare vi lærer hinanden at kende. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Det her er lækker remix til din club. Vi kan ikke lade være. Nexus, Nick og Jay, LOLOC. Det her er lækker remix til din club. Vi kan ikke lade være. Nexus, Nick og Jay, LOLOC. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Du for lækker, lad mig se dig rundt. Hvis du for lækker, lad mig se dig rundt. Lækker, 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 lækker. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Up and down, make it move. Again and again, go back and forth, baby, cool. Let me see you spin like a yo-yo. Make it drop to the floor like a yo-yo. Make it drop to the floor. Like
so under your spell. The way you make it spin, just like the planet. Girl, you're my Wonder Woman and I'm your Iron Man. Because you pull me in like some kind of magnet. With a drink in my right hand and your booty in my left. Girl, you're so retro, you bring the yo-yo back again. So make it drop, make it spin, yeah, do what you do best. Meanwhile you can find me behind you doing what I do best. Now rock the baby for me, now walk the dog for me, around the world for me. Go ahead and do your thing. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Let me see you go, go. Let me see you go. Up and down, make it move. Again and again, go back and forth, baby cool. Let me see you spin like a yo-yo. Make it drop to the floor like a yo-yo. Make it drop to the floor. Terningerne smelter, når jeg hælder det i mig. Jeg ser dig stå og chatte der med dine veninder. Gad vide, hvad de fortæller dig, og hvorfor du kigger så pludselig over på mig, som om nu er vi fjender. Det er ærgerligt, hvis de skulle gå ind og ødelægge alt, på grund af noget sludder, som de lige har fortalt. De ærger sig bare over, at det ikke er dem, der har en fyrs opmærksomhed, der vil lade det med. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, for de er bare jaloux. For de er bare jaloux. Jeg ved godt, jeg ikke kender dig, lad være med at tvivle. Fortæl dine veninder, de burde få sig et liv, i stedet for at blande sig i alle mulige ting, der alligevel i sidste ende ikke vedrører dem. Det er ærgerligt, hvis de skulle gå ind og ødelægge alt, på grund af noget sludder, som de lige har fortalt. De ærger sig bare over, at det ikke er dem, der har en fyrs opmærksomhed, der vil lade dem med. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, for de er bare jaloux. For de er bare jaloux. Jeg ved, at du er fuld af fornuft, så lad dine veninder få duft. Stol på mig, kom med og få luft, så vi kan tale i ro, uden dine veninder skal glo. Jeg ved, at du er fuld af fornuft, så lad dine veninder få duft. Stol på mig, kom med og få luft, så vi kan tale i ro, uden dine veninder skal glo. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, veninder. Lad være med at lytte til dine veninder, for de er bare jaloux. For de er bare jaloux. For de er bare jaloux.
føler jeg mig som en goddamn champ. Så jo, Kato, skru op fra den amp. Det er vores tur, vores brand, vores camp. Eller klubben allerede, før vi får et stamp. Fester hardcore i den hårde ting og beat i det knæ. Fall to the floor som et tøs, der vil tages. Roll som en dog, er ved at eksplodere til jeg popper min kork. Hænderne op som op i packet guns. Jeg er ikke kriminel, men vi er gangster fun. Skal du give mig en dom ved det Perrion? Lad os få en skål for the champions. Når solen blikker ud, så giv det sidste skud. Jeg står sgu endnu, så sig mig, hvem er du? Jeg husker det I sagde, og jeg kæmper mig tilbage. Så kan jeg gå i kravn, kan du ikke mit navn? Så kan du kalde mig champion, champion, champion. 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 Ja, Kato, lad os feste. Vi gik fra gadekast til stjerneskær. Fra anspil til gladstab, anerkendt rap til dagen selv på nattegræn. Stadig tænkt mere som en børnehavebar, der giver en fuck. Lad mig se dig smide pegefingeren op. Det går smooth som en kvindekrop, listens top. Vi flænser din klub som Kato på discojob. Rykker igennem ligesom trackers drums. Det som Kessler i færd med at lande et punch. Et hit fra en masters hånd. Vi champions, Klingenson og Kato er the ones. Så giv det sidste skud. Jeg står sgu endnu, så sig mig, hvem er du? Jeg husker det I sagde, og jeg kæmper mig tilbage. Til den jeg går i kravn, kan du ikke mit navn? Så kan du kalde mig champion, champion, champion. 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 Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Er der nogen her, der føler sig som en etter, så lad alle sammen se, at din pegefinger stritter. Hvis du føler dig som en etter,